Hej igen. Det er det 3. gang, jeg prøver at tage den her video, fordi min far han bliver ved med at ringe. Han aner ikke, at jeg optager den her video. Hvad laver vi i dag? Jamen, vi laver det, at det er mig, der fører musancen. Ja. Og det er mig, der skal klippe Julie. Ja. Jeg har fået en forholdsvis nem opgave, men igen en lidt tung en måske, at klippe så meget hår af. Og det skal jeg gøre nu. Jamen, vi glæder os til det. Ja, det bliver så fint. Ja. Okay. Hej. Det er lidt underligt for mig, især fordi jeg synes ikke særlig, jeg er pæn på film. Jeg har nødt til at få i det her øjeblik, fordi at det kommer nok til at være rigtig stort for mig, og kommer til at få 1000 spørgsmål, når jeg har gjort det her. Så jeg kan lige så godt lægge en video ud, hvor jeg siger, hvorfor det her skal ske. Det, der skal ske, det er, at jeg klipper alt mit hår af. Ej, nu ringer min far igen. Cut. Hvad starter vi med her? Du cutter bare her. Ja. Det er det. Ja, der er jo ikke nogen følelse af det rum, ikke? Nej. Yep, det er det. Og det skal ikke være blæst, så det skal du ikke se. Overfor det, der klipper jeg mig selv i filmen. Den er meget højlig, den der saks der. Ja. Klip. Oh my god. Ej, oh my god. Stoppede vi der, eller? Nå, men nu ved jeg ikke mere. Jeg tror også, det er noget andet, når man skal gøre det selv. Fordi mange af de der videoer der, jeg kigger på, der stod de jo selv med den der, ikke? Ja. Det tror jeg er lidt svært måske at gøre, ikke? Ja. Ej, kunne du ikke også hente et spejl på et tidspunkt? Jo. Så jeg kan lige se, hvad du skal. Det er jo bare hårdt, men det føles jo som en del af mig. Ja. På min krølle, det her. Nå. Jeg sagde det til min mor i dag, at de glemte den 1. april, så hun troede selvfølgelig ikke på mig. Og jeg var sådan der, nå, jamen så må hun jo bare tro på det, når hun ser det. Jeg har haft lyst til at gøre det her i rigtig mange år. Det er sådan lidt en bucket list ting. Filmer? Ja. Er det nu, der skal være pande over? Ja, det var bare noget, der var til det. Meget underligt, ikke? Så det kunne også være en mulighed at fortsætte med det. Jeg har altid gerne vil opleve mit hår i alle stadier. Det kan vise det. Jeg tror, der er mange, der gør det, når de ikke kan lide deres hår, synes deres hår er irriterende eller sådan noget. Jeg kan godt lide mit hår. Jeg synes, mit hår er fint. Jeg har altid været forholdsvis tilfreds med mit hår. Det har ikke været noget af det, jeg har været mindst tilfreds med overhovedet på noget tidspunkt. Så er det en kort en side, eller hvad? Ja, nu er det faktisk bare klippe det kort. Altså ikke alt for kort, men alt det, jeg skal af. Altså, nu tager vi det her af, ikke? Ja. Vi er jo point of no return. Ja, altså gå ikke rundt sådan her. Nu er jeg begyndt at opleve min, ikke lige nu vel, men mine krøller, sådan, jeg er begyndt at behandle det på en anden måde, hvilket også bare er super tidskrævende, synes jeg. Og dem, der kender mig godt, ved godt, at jeg ikke magter at skulle bruge, så jeg vil gerne se godt ud, jeg vil gerne gøre noget af mig selv, men jeg gider faktisk ikke at bruge særlig meget tid på det. Hvordan har du det? Jamen, jeg regner med, at du har taget beslutningen. Ja, det har jeg. Hvordan har du det? Jo, altså for mig er det bare en opgave lige nu, ikke? Jeg har tænkt det, der skulle tænkes nu. Ja, det var jo faktisk meget fedt, at det blev tyndet ud, for det. Se, nu er jeg helt mørkhåret igen før. Ja. Ej, hvor rart. Det her vil ikke savne. Etage. Tysk stil fra 90'erne. Anyways, jeg har simpelthen lyst til at klippe mit hår af, fordi det ikke betyder det for mig, som det måske betyder for andre piger. Jeg ved, det bliver rigtig svært. Jeg har bare sådan, jeg synes bare, det kunne være fedt at prøve. Lige nu, som jeg har det på det tidspunkt i mit liv, så føler jeg, at det vil kunne hjælpe mig med at føle, at mit ydre afspejler mit indre. Så er det også irriterende, når jeg skal træne. Jeg undgår faktisk at træne, fordi at jeg har hår, som jeg skal vaske. Jeg udsætter det rigtig meget, fordi jeg også synes, det tager så fucking lang tid. Og hvis jeg skal på produkter i, tager det lang tid, og det er bare et cirkus, så derfor så undgår jeg at træne. Tænk, når jeg ikke har mit hår, tænk, hvor god form jeg kunne komme i. Anyway. Så er vi shorty. Ja.
Det der kan jeg jo godt lide. Hvor er det sjovt. Det kan ikke se. Der er ikke rigtig noget at rykke rundt på, det ved jeg. Jeg er da ikke mega grim med kort hår. Er det? Nej, men du har jo stadig frisyr. Vi tager helt klart siderne nu. Jeg kan sgu meget godt lide det her. Prøv at se, hvor mørkt det er. Ja. Det er vildt flot med farve, faktisk. Ja. Der er mange grunde til at klippe sit hår. Måske synes folk, at det er lidt en overdoing it, når man også klipper det. Men jeg synes, det har set fedt ud på rigtig mange kvinder. Og jeg tænker, hold kæft, hvor må det være dejligt til sommer. Jeg fucking hader at have hår til sommer. Man går altid rundt med det oppe. Og jamen, der er bare irriterende at have hår, synes jeg. Jeg synes, det kunne være lidt fedt, hvis man lavede noget scratch. Og det er også meget nice. Det er sådan lidt Trine Dyrker-vagt, synes jeg faktisk. Ja, faktisk. Ja. Altså, det var nu, du kunne slippe for et halvt års helvede fra, at hvis vi tager maskinen, til du får noget længde til, at man kan arbejde med og blive rettet over med. Problemet er jo bare, at jeg ved ikke, hvordan mit hår arter sig, når jeg har været i bad. Det skulle for langt proces, tror jeg. Ja. Jeg tror faktisk bare, det skal Klippes af. Okay. Er du klar på det? Ja, altså, det har været hele tiden. Ja. Men nu kan jeg jo bare se muligheder. Ja, altså jeg synes sagtens, du kan have kort hår. Ja. Ja, fordi jeg vil egentlig bare gerne... det er okay med mig, at der går lang tid, inden at det kommer til sådan noget. Altså, lige nu er mit perspektiv ikke. Nå, hvornår kan jeg så regne med at få lige så langt hår? Det er jo ikke det, derfor. Nej, selvfølgelig. Det er en fed længde. Ja, det er en fed længde, men... Det kan også bare være fedt at starte på plads. Så lad os prøve... Vi tager trimmer. Ja. Jeg synes, det er en skide god idé at tage det trimmer der. Og du ved, hvis ikke nu, hvornår så? Ja. Kæft, mand. Der er ingen opbakning. Ingen opbakning. Jo, jeg synes, det er rigtig fedt. Jeg kan godt lide den her længde. Så har jeg faktisk ikke gjort det, jeg egentlig gerne ville prøve, fordi så finder jeg noget andet, jeg godt kan lide. Men det kan jeg jo få om et halvt år, ja. Altså, fedt. Men super. Så let's continue. Go. Godt. Fint. Jeg har ikke haft lyst til at gå med smykker og makeup i mange år. Jeg havde en virkelig intensiv smykke- og makeup-periode, da jeg var 12 til 15 eller sådan noget, og så droppede jeg det bare næsten. Jeg lader så være med at gøre det, fordi jeg synes, det bliver for meget, det bliver for rodet i mit ansigt, men jeg tænker, hvis man ikke har noget hår, så er det bare meget nemmere at bruge smykker og makeup. Så kan du se det. Det kommer til at ske. Hvad er der noget, du skal gøre? Det er fint med den der også. Altså, som familiepizza, den der... Jeg ved ikke, om jeg kommer til at fortryde det. Det gør jeg nok. Jeg kommer til at fortryde det mange gange. Fortryde er et stærkt ord, for jeg fortryder ikke rigtig noget. Det kommer til at være en tilvænning, en kæmpe tilvænning, men det har også noget at gøre med, at jeg er træt af at identificere mig selv med min krop og mit udseende. Jeg var træt af ikke at hvile med mig selv, for det gør jeg allerede. At jeg kan finde ind til mig selv og ind til kernen, ind til det vigtige i mig og min personlighed, som ikke har noget at gøre med hår for eksempel. Jeg vil sige, det er jo dumt, fordi hår er bare hår. Når man tænker over det, så er det jo bare hår. Jeg bruger det ikke til noget. Det hænger her bare. Så over at donere mit hår, men det kan man desværre ikke, når man har behandlet det. Det her det er både lysende og farvet. Så det er sgu nok også så slidt, så det skal sgu bare i skraldespanden. Og så må vi se, hvordan det kommer til at se ud. Welcome back. Thank you. Okay. Så lige. Og nu er det blødt. Og nu er det præcis samme længde over det hele. Yes. Ja, fedt. Op og stå der, så bliver du lige børstet på fødderne, Ja. fordi de der er helt... Gør det stadig? Ja. Skal vi in my face? Så er det slut. Farvel herfra. Hej hej. Hej.